Så venter der lige 17 minutter i vandet herude i Roskilde Fjord. Og du kommer lige med mig ned her. Det her er vej ned. Her. Jeg har vist det før. Det er her fra badebroen. Og over til havnen derovre. Så nu går jeg her med min hullbøj. Nej, det hedder det ikke. Nej, det hedder det slet ikke. Det hedder en havtaske. Nu træsker vi lige ned ad trapperne her. Jeg har fået lov til at låne dig en god ven. Muligheden for at komme i vandet. Det er skønt. Det er vel omkring de der 10-11-12 grader lige nu. Vandet er, jeg kan ikke forestille mig, at det er særlig meget varmere end i går. Der var det 9,2 inde i havnen. Jeg kan godt sige, at når jeg går her, så synes jeg faktisk, at det er lidt koldt. Nej, det føles ikke koldt på kroppen, men det er tanken om, at jeg skal ud og lægge det der vand i 17 minutter. Men jeg har sagt det før, og nu bliver jeg bare ved at sige det, og det er måske lidt trivielt at høre, hvis du har hørt det. Men jeg tæller sekunder. Jeg tæller simpelthen 3 op til 60. Når det er gået 60, så starter jeg forfra, og så tæller jeg ligesom, når 1 har jeg sig i baghovedet, tæller op til 60, stille og roligt igen. Når jeg så er nået op til en 6, 7, 8, 9 minutter, så er det ligesom min hjerne, der begynder at tænke på noget andet. At, ja, så kan jeg mærke kulden, og jeg kan mærke, at jeg lever, og ja, det kan jeg selvfølgelig hele tiden. Men så kan jeg mærke, at nu er det bare et spørgsmål at komme ind, så er jeg så tæt på havnen, så det er bare at give den gas, ikke? Så nå, nu skal jeg lige vise dig noget, der giver mig livsglæde. Hold jeg se her. Jeg ved ikke, om man kan se det, fordi jeg optager på den her mærkelige måde, men kan man se dernede, at det faktisk ligner to øjne og et... Ja, jeg ved det ikke, for det er ikke sådan, det er jo nærmest en selfie her. Men jeg elsker simpelthen at se fantasidyr, og hvis du har lyst til at se nogle fantasidyr, så skal du træ og prøve at gå ind på www.photosgonewild, og det er stadig på engelsk, photosgonewild, og så se nogle fantasidyr derinde. Det er jo sådan, at jeg har planlagt at kunne rejse rundt i Danmark til alle mulige skoler, institutioner, SFO'er, ting og sager. Plejehjem, ja. Altså, der er mange muligheder for at vise det, for at få folk til at se naturen på nye, spændende måder. Yes! Med lidt god vilje kan man også godt se et par øjne der, ikke? Prøv lige at se der. En glad mund. Kan du se munden der? Og øjet. Det er ligesom, den kigger baglæns. Ej, det er da lidt charmerende, ikke? Kan du se det? Jeg ved ikke, om man kan se det. Der, der. Nå. Yes! Nu prøver jeg på at trække tiden lidt, inden jeg skal ud af det her. Det er sgu ikke altid, jeg synes, det er lige fedt. Og ja, det er helt seriøst. Det er altså bare ikke altid, jeg lige gider det her. Jamen jeg er bare nødt til at være min egen coach, og jeg er nødt til at gøre det. Og nødt til, det er ikke det rigtige, det er et valg, og jeg elsker det. Men jo, jeg synes, jeg er nødt til det. Fordi man kan ikke stille op til et verdensmesterskab i 460 meter uden at træne. Så, yes. Nu kan jeg se en lille fjer derude, kan du se den? Den skal jeg lige forbi, og ellers er det bare i ret linje derindad. Til, ja, Sækkerfjord, som jeg lavede en video på i går. Nyd det, det skal nok blive godt. Jeg glæder mig. Om 17 minutter, så stiger jeg op ad vandkanten derovre, og så er det dagens træning, i hvert fald i vandet. Kan du altid se, om der er tid til en løbetur mere. Ha' det godt! Nyd dejlig aften! Pas godt på dig. Hej!